Hey billiardfam.dk. Jeg har tænkt mig, at jeg vil lave en lille video privat til jer. Så, ikke privat, den ender nok ude på YouTube. Men i hvert fald, som tak for al støtten, der har været til, Europamesterskaberne i marts i Antalya. Så har jeg tænkt mig at lave en lille video, som viser lidt om, hvad det er præcis. Det, som jeg går ind og arbejder på. Stødteknik og sigte og ny dub, og derfor tilvænning af produktet. Og selvfølgelig prøve at skabe et niveau, som gør, at jeg føler, at jeg er klar til Europamesterskaberne. Det er ikke nok at hvile på laurbærrene og 500 breaks og alt det der. Det er fint. Det var en dag. Nu skal der noget arbejde i, så at det hele spiller safety-mæssigt og pot-mæssigt, når jeg kommer ud til Europamesterskaberne i marts i Antalya. Og alt imens jeg tager den her 50 minutters bustur ind til Aalborg for at kunne komme ind og træne, så er det jo godt, at der kører en rigtig lækker kvartfinale imellem Carlos Alcaraz og Novak Djokovic. Og som 41-årig, der må jeg jo sige, at jeg holdt lidt med Djokovic. Vi ved jo, at han ikke har særlig lang tid tilbage. Episk kamp. Many moments later. Og ja, maskinen er i stykker. Den skal laves meget snart. Der er selvfølgelig mange forskellige måder at starte opvarmningsdagen på. Der er nogle af de professionelle, som starter med de lange blå, men jeg synes, det er lige hardcore nok som første øvelse. Jeg plejer at tage den her først, så vi har 4 forskellige røde. Næsten lige på, og så tangerende til det der sådan en typisk 45 graders vinkel rundt omkring short. Jeg starter altid med en i hver side af dem, som ligger lige på, eller tæt på lige på. Så ikke helt lige kommen, men det tæller jo alt sammen. Plus nypudsede baller, så glider de lidt lemmer i lige til at starte med. Tager den sammen fra den næste side, eller anden side hedder det. Altså noget mere rent. Så selvfølgelig videre til næste. Og det er sådan en rundt om sort ting. Det er selvfølgelig vigtigt, at man arbejder på de ting, som man ikke er skarpest til. Selvfølgelig meningen, at sort skal pottes, men at der skal gås rundt om. Prøver vi igen. Position på sort selvfølgelig, hvis de andre røde ikke er der. Og det er dem, jeg ligesom hæfter mig ved. Der er det samme derovre. Prøv lige den her en gang til. Og ikke at ramme sort. Lidt for meget at den lige i armen endnu. Ja, får stadig snittet. Det kan være, at jeg ikke har lagt dem helt korrekt op. Afstandsmæssigt. Men det her, det er så en af de rutiner, som jeg begiver mig ud i, når vi snakker lige at få lidt eye-hand coordination til at fungere.
Cirka sådan. Dejlig ren pot. Det dyder lidt. Jeg kunne godt mærke, at det, jeg trækker tilbage, der kommer lidt for meget højre skæv på. Men ja, jeg må have lagt dem forkert. Nu har jeg i hvert fald ødelagt rutinen for mig selv, kan jeg se. Lige meget. Det handler bare om, at den ene side ikke bliver for tyk, og den anden bliver for tynd. Ja. I og med det træning laver man selvfølgelig også selv sine egne regler. Men lad os se, om jeg lige kan få den sidste her. Ja, og den sad klokkerent. Det var den rigtige lyd. Så det er den første rutine, jeg starter med. Næste øvelse, som nævnt før, det er de lange blå. En i hvert hjørne, skiftevis. Eller, som jeg nogle gange gør, 5 i træk i hvert, når man føler, man er godt kørende. Lige i koppen. Jeg er ikke så god til at stå den rent center, så hvid stopper ved blå spot. Men bare at jeg får et rent pot på det første der, det giver god selvtillid til resten af dagen. Det betyder, at noget fungerer, som det skal. Lidt bedre. Det var kun en kålkant. Men det kan stadig blive bedre. Det var så uden hulkant, men stadig ikke rigtig lyd. That's it. Tilbage til det andet hjørne. Vi tager lige en til. Vil have den lyd. Ja, det var bedre. Og den her øvelse med de lange blå, den fortsætter jeg typisk med i kvarter 20 minutter, hvor vi snakker i hvert fald 20 stykker til hver hjørne. Jo flere jeg trækker, jo bedre. Eller skiftevis en i hver, alt efter hvad jeg lige har lyst til. Det jeg så går videre med typisk bagefter, det er color clearances, og derefter så tager jeg almindelige frames, hvor jeg øver de forskellige safety situationer efter break-offet, for at se hvilken side jeg rammer dårligst på, og den side jeg så i løbet af et enkelt frame rammer dårligst på, er den, som jeg går i gang med træning på bagefter. Men for at vende tilbage til det senere, så kan jeg nævne, at starte farverne, det kan være på mange forskellige måder. Det kan være direkte fra gul. Det kan også være fra den her situation, hvor det handler om at se, hvor godt man kan spille sig op til gul. Fordi det er jo ofte, at det, der sker sidst i et break med en 3-4 røde, eller hvor mange det nu har været. Og så positionen fra sort, eller pink, eller blå kan trænes. I det her tilfælde lægger jeg pænt lige på gul, faktisk helt lige. Så den tager jeg lige. Sidder rent. Og så øver man simpelthen det, som egentlig burde være rutine, men netop for at repetere og sørge for, at tingene er i orden. Så er det puha, når man går og snakker. Så er det ikke helt så godt, men den tager vi lige at lave om en gang til. Efter den her. Et pot er et pot. Jeg ved godt, at den ikke var gået, når vi kommer til EM. Men nu kan vi lige så godt gøre den færdig. Også fordi dem, som ender med at se den her video på YouTube, elsker at kommentere, den gik ikke rent i. Han gik pot rent. Skandale.
De der englænder, de er så gode til at kommentere jo, når der er man brænder baller i gåseøjne. Lige i koppen. Der er god lyd. Okay, en anden variant, en som spillerne i dag ikke er så glade for, det er, hvis du ligger næsten lige på sort fra banden af. Lige en anelse højere. Men det er simpelthen fordi, med det backspin og langsom reaktion på de helt nye klæder, så kommer man ret tæt på midten i position op til gul. Så jeg prøver at se, hvor meget jeg kan undgå midterhullet her. Ja, 20 cm før, cirka. Præcis den samme reaktion, som du ser på helt nye klæder. Jeg kan få det lidt her i starten, fordi ballerne er nypudset. Og så en gang hver anden tredje frame for efterligne forholdene udenlands. Så tager vi lige og giver den en halv tur i pudsemaskinen uden pudsemiddel. Så får den præcis samme opførsel igen som de første par frames. Lad os prøve at rydde. Kommer til at sætte en lille smule venstre skrue i der. Så vil jeg faktisk hellere have den over på min egen side igen nu. Jeg føler altid, når den får for meget vinkel der, så er den lidt for farlig at dræbe. Så vil jeg hellere over på den anden side i hvert fald. Topspænd rundt i et par bander. Igen de nypudsede, så de glider ret meget. Den der vil nok om en par frames ende her. Så det med lige at justere. Men ellers så ligger den faktisk rigtig fint her til at stående ned og komme op igen til pink. Den er for hård. Men kun en lille smule. Perfekt vinkel trods alt. Sådan der. Lidt mere textbook og flere clean pots end den første. Og så blev det lige pludselig meget travlt i klubben med 2 borde og en 6-7 mand, der har lyst til at spille. Så er det ret presset at fortsætte med optagelser og så videre. Plus jeg havde nogle andre commitments i løbet af aftenen, som jeg alligevel skulle hjem til. Så i stedet for at sige tak inde i klubben, så gør jeg det så bare nu her fra studiet. Tak for støtten indtil videre. Vi er næsten i mål med hensyn til donationer til Europamesterskabet 2025 i Antalya her i marts. De kommer ind på 2-3 forskellige steder, på en GoFundMe og på MobilePaybox, og så i privaten er der også nogen, som har doneret til mig, og det siger jeg selvfølgelig kæmpe tak for. Skulle der stadig være lyst fra nogen derude til at støtte til turen til Antalya, så kan de kontakte mig privat på Facebook, som er Daniel Candy Andersen, eller til mig, hvis de har kontakt til mig på anden vis via sociale medier. Det kan være gennem Instagram eller noget helt tredje. Anyways, jeg siger mange tak for støtten, og når at dubben her er blevet spillet ordentligt til med pots og så videre, så starter safety-træningen her i næste uge. Så indtil da, så er det pot-træning og føling af tempo, og derefter så går vi videre til den defensive del af spillet. Så det vil jeg sikkert også prøve at lave en video om, selvom jeg ved, at der er noget, der siger, at safety er røvkedeligt at se på. Men det kan være, at jeg laver en video på det, fordi at der selvfølgelig er nogen, der gerne vil lære en del om safety-spillet. Roll-ups bag de små farver, eller bare tempospillet omkring og komme ned og lægge en god defensiv. Så vi ser, hvad der sker. Men i hvert fald, det her var videoen for nu. Tak for støtten, og så ses vi meget snart igen. Hej.